For at kunne bruge WordMat, så er det vigtigt, at I altid klikker aktiver redigering eller aktiver makroer, når I åbner et Word-dokument, hvis I bliver spurgt om det, for ellers så vil WordMat ikke fungere, da det virker via makroer. Hvis WordMat det stopper med at virke, mens I bruger det, så kan I prøve at genstarte WordMat ved at trykke på WordMat-fanen, gå ind i indstillinger, det her tandhjul, og så gå ind i avanceret, og så kan I genstarte WordMat her, og så sige OK. I kan også reparere tastaturgenveje, hvis genvejene de stopper med at fungere, også bare ved at klikke på reparere tastaturgenveje, og så OK. Hvis WordMat det stadigvæk ikke virker, så er det bedste at gøre at prøve at lukke Word ned og genstarte computeren. En genstart kan løse ret mange problemer. Hvis I slet ikke kan se WordMat-fanen her, så er det fordi WordMat er blevet deaktiveret. I kan aktivere WordMat igen ved at trykke på filer, klik på mere, indstillinger, og her skal I gå ind i tilføjelsesprogrammer. WordMat er et plugin, et tilføjelsesprogram, og lige nu er det under den aktive fane, da det virker for mig. Hvis det ikke virkede, så vil jeg kunne finde det herunder deaktiverede elementer, og så klikker I på udfør, og så vil der stå WordMat her, hvis det er blevet deaktiveret. Hvis det er sket, at jeres WordMat er blevet deaktiveret, så skal I så klikke på navnet og trykke aktiver, og så lukke ned, og så vil WordMat fungere igen.